Kim Larsen nåede at bo i Odense i knap 25 år, og den triste nyhed om hans død påvirkede i dag mange af de mennesker, vi mødte i gaderne. Afsked i det centrale Odense. Jeg blev rigtig, rigtig ked af det. Jeg synes, det er Danmark, de har jo mistet en stor mand. Fantastisk musiker. Lykke Bøjskov er tidligere chef på Løbs Vinstue, hvor Kim Larsen i en årrække var stamgæst. Han kom og fortalte nogle historier, når han havde lyst til det, og han satte også meget pris på sit privatliv. Jo. Og det vidste folk heldigvis fra Odense, at når Kim han satte sig hen, så skulle man også lade ham være. I hjertet af Odense, hvor Kim Larsen boede, ligger de tydelige beviser på, hvor stor betydning han har haft for byens borgere. En betydning, der blev sat ord på i dag. Jeg har sunget og danset til Kim Larsen i flere årtier, og hans dødsfald, det berører mig. Jamen, jeg mødte ham her i gaden, og min kæreste har vinket, eller hun har kigget på ham, og han har vinket til hende. Så hun så en helt paf. Jeg har tit set ham cykle rundt. Ja. Og i sommer hørte jeg Hjalmar, hans søn, spille. Trods længere tids sygdom optrådte Kim Larsen til det sidste. Her er det private billeder fra hans sidste fynske koncert den 24. august på Valdemars Slot på Tåsinge. Og selvom Kim Larsen ikke længere kan spille koncerter, har han gjort et uudsletteligt indtryk på odenseanerne, og hans musik lever videre. Jeg vil huske ham med glæde og med hans, alt det, han har givet til os, til os alle sammen. En speciel mand med sine meninger og holdninger og sagde tingene lige ud og ikke pakket noget ind. Går vi sgu over og tager en bajer? Han kan jo ikke skrive en sang uden at vi elsker den. Ja, ikke? Og alle kan synge med på den. Så han er jo... Han har jo levet for altid.